Ligge ned. Kan du så gå væk, din dumme jern? Bliv bare liggende lidt. Bliv liggende, Jo. Det er okay. Det er okay. Jeg skal nok have den væk. Ja, den var også lidt fræk. Hva? Kravlede den lige oven på din hale? Ja, bliv liggende. Det er dit dreng. Du bider mig ikke. Ikke bid. Ikke bid i folks tær. Vel, det må man ikke. Det Jo. Bliv liggende. Liggende, lille skat.